Best Western Rewards er en af branchens førende loyalitetsprogrammer, som belønner dig for dine rejser, hvad enten det er en kort tur eller en verdensomspændende rejse. Hver gang du overnatter, optjener du point baseret på, hvor meget du spenderer på hotellet. Du kan også optjene point gennem vores partnere og eksklusive tilbud og kampagnepriser. Du kan nemt indløse dine point på et bredt udvalg af muligheder. Så hvad med en frinat, måske et gavekort, eller hvad med rabatter blandt vores flyselskaber og andre af vores partnere? Du kan anvende dine point på alt dette og meget mere. Med start i januar 2016 vil Best Western Rewards undergå nogle forandringer for at gøre programmet endnu bedre for vores medlemmer. Først og fremmest vil mange andre programmer gøre det sværere for dig at beholde dine point. Vi gør det nemmere. Dine optjente Best Western Rewards point vil ikke længere udløbe, så du kan bruge dem lige præcis når du vil. For det andet bliver det nemmere at optjene point end nogensinde. Med få undtagelser vil du kunne optjene point på næsten alle reservationer uden restriktioner. Så husk at booke gennem Best Western eller din virksomheds bookingkanal for at være sikker på at få den bedste pris og ikke mindst de point, som du fortjener. Som det tredje bliver det endnu mere simpelt at gøre brug af dine point. Når du booker dine frinetter, vil du få flere værelser at vælge imellem. Du vil skulle bruge færre point til en frinat i lavsæsoner, og i nogle tilfælde færre point i travle perioder. Der vil i øvrigt komme nye spændende valgmuligheder, som du kan bruge dine point på. For det fjerde vil du som medlem opnå elitestatus efter kun 10 overnatninger per kalenderår. Og medlemmer, der har 50 eller flere overnatninger per kalenderår, vil opnå en ny eksklusiv elitestatus. Som elitemedlem får du værdifulde fordele, bonusser, anerkendelser, værelsesopgraderinger, fordele på hoteller og eksklusive tilbud. Som det sidste er det afgørende at holde dine kontaktinformationer opdateret på din Best Western Rewards konto. Dette inkluderer at have en gyldig e-mail, som er tilmeldt det månedlige nyhedsbrev, hvilket er din adgang til relevante nyheder, opdateringer og eksklusive tilbud. Stol på os, dette vil du ikke gå glip af. Mere end 4.000 hoteller i mere end 100 lande. Så vil du, ligegyldigt hvor ofte du bor på et Best Western Hotel, være sikker på at få ekstra fordele som medlem af Best Western Rewards. Du kan læse meget mere om alle fordelene ved at være medlem af Best Western Rewards på vores hjemmeside www.bestwestern.dk.